Det var da ikke vores teammate. Jeg ikke den der, holy shit. En second midt. Sidste 5 HP. Ja. Plus du har pack derude. Jeg kan sætte det. Kan I get it? Hanja! Bomben ligger midt. Klip den. Så what the fuck? Hallo. Bye bye. Nice one. Jeg er blevet for dag. One mid. Yippee-ki-yay, motherfucker. One on A main. No! Ja! Fik det der forbi, jo. I fucked your mom. I hold labs. Hvordan er jeg en fucking gud til at holde labs? Bare lidt flash her lige før. Go back. En labs. Nej. Labs. Labs. Masser af lort på A. Det var boiler. Boiler. Out short. Okay, ja. One second mid. Okay. Nej. Kom ned banana, så det er Ja. One ramp. En af labs. En labs stadigvæk kan putte ud. Ja. Der er en coffin, så jeg synes egentlig. John Spilling. En mand tilbage. Jeg flasher det ind over Nico. Vent. Se når du flasser. Lort. Jeg sagde det. Ja, men jeg sagde, du skulle sige når du flasser. For helvede, Mark. Lær af den. B-side. Han er i hjørnet. Synes du ikke bare, du skulle tage og google videre med, hvordan man får en større pik, eller hvad? Det var karma, Mark. Hallo, jeg skød dig ikke. Nej, men du skulle til at skyde mig. Overhovedet ikke. Ikke ud for. Du er her? Ja. Ja, Nede på B, ikke? Ninja Nico. Der er en lige til din højre. En til din højre. En catwalk. Nice, Nico. Og en rampe. En rampe og en catwalk. Hvor er den blandet henne? Fuck, der er henne. Plantet. Nå. Har du den? Du er vild, Nico. Det var ace, det der. Jo. Jeg fandt bare egentlig skud, og så gik jeg ud fra, at det var det andet hold. Fordi I have a Chris problem and going Keith. if someone leaves. Oh, that's nice. One short. Uh. In boiler. One B-side. CT. Så kommer Sonics lov i brug. Ej, hov, så kan de kun få 6 runder jo. Nej. 8 runder. Matematik har aldrig været din helt særlige side, kan Nu jeg holder fornemme. du fucking kæft. Jeg fik 0-0 til mundtlig. Hvad?
Hvad laver du? Hvad foregår der? Jeg snakker. Hvad?